Hej allesammen, Kristusen her, og velkommen til en Minecraft tutorial. Og i dag skal jeg vise jer endnu en model af mine kinesiske bygninger. Og det her det er en rund version af den tidligere kinesiske bygning, jeg lavede en tutorial på for ikke så lang tid siden på min kanal. Så jeg vil gerne have, at du ser den og lærer, hvordan du kan bygge den. Fordi den her, det er lidt svært at bygge den her. Men hvis du kan, så er det nogenlunde de samme principper. Det skal bare laves, så det ser rundt ud. Okay? Så lad os komme i gang. Så når vi går i gang, så skal vi have et center. Den har jeg placeret her. Og så skal vi have en radius på 8 blocks. Og det jeg mener med 8 blocks, det er, at vi skal have en blok. Der er 8 blok herfra, derfra, herfra og herfra. Det betyder, at vi skal have 4 blokke fra hver side, som har 7 blok som mellemrum. Så det kan jeg lige gå hen og gøre nu. 7. Der, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok. Når vi så gør det, så fjerner vi lige centeren, for den har jeg ikke brug for mere. Og tager vi til quartz blok, og placerer 3 blokke bag hver red wool blok. Og her, så skal vi, nu skal vi så til at lave selve cirklen. Og den gør vi sådan her. Vi tager 2. Og tager vi 1 her og 1 her. Så har vi forladet os en pæn cirkel. Derfor så tager vi så lige... Og jeg synes, vi lige godt kunne tænke os at have nogle flere røde pæle. Derfor så mellem de to sætter vi 1. Og hver rød blok skal være 4 blok høj. Og hver chisel quartz blok, den her cirkel, skal være 3 blok høj. Og så skal vi så have red wool. Og her er det begynder, hvor det begynder at blive tricky. Men jeg kan gøre det så let som muligt. Her tager vi en ud. Her er vi dem her i enderne. Og så her, der løfter vi 2 op. Sådan her. Og så her, hvor der mangler, der laver vi her. Og sætter vi røde blok her. Så tager vi så oak wood stairs og placerer dem på hver af de her pæle, sådan her. Og dem her, de her pæle her, sætter vi kun 2. Fordi vi kan ikke se andre steder. Det skal være lige helt ned i bunden og langs. Så tager vi så oak wood slabs. Og det vi så gør nu, er at vi laver en bane, der kører hele vejen rundt. Og med den bane, der skal vi ikke kunne have nogen krydsne. Det er lidt svært at forklare. Jeg tror, at jeg viser det lige så stille, så I måske kan se med. Ja, og så fortsætter jeg bare sådan her hele vejen rundt. Sådan der. I kan bare spole tilbage, hvis I ikke fik fat i det. Derefter så tager vi planks, planks. Og så sætter vi dem sådan her. Så det skal vi så gøre hele vejen rundt. Og det er også lidt svært, men så kan jeg bare lige vise det lige kort, hvordan jeg gør det hele vejen rundt. Det er meget svært at forklare, og så gør det samtidig. Jeg tror bare, det er bedst, hvis I ser. Det jeg siger med, det er en meget avanceret tutorial. Selv for mig. Men ja, det gør,
Det er bare at lave en ramme rundt om den ramme, I lige har lavet. Og den ser sådan her ud. Og sådan her ud opfra. Derefter tager vi så Open Stairs. Og så tager vi så og sætter nogen her. Og her. Og her. Og her. Jeg kan lige vise jer det på en frontside. Her. Sådan skal det se ud på hver eneste side. Derefter, så tager vi så stads igen. Den gang, der gør vi anderledes. Vi tager en her, og en her. En her, og en her. En her. Og en her. Og sådan skal det også se ud på hver side. Og så kan jeg også godt lide at lave nogle ekstra twists, når det gælder om, når det gælder om detaljer. Derfor sætter jeg stairs sådan her. Okay, lige vise det igen. Og på den her sætter jeg stairs sådan her. Og sådan her. Så det er sådan lige når det går ned her. Og det gør jeg også på alle. En ny ting, jeg gør her på version 2, det er at tage fences. Her på dem, de her stykke blok her på den her ring, som der ikke vil dække til med stairs. Okay, så er det næste, vi gør, det er at tage Oakwood stairs igen. Og så skal vi placere dem rundt om her, rundt om de her planingsbisat. Og det gør vi på den her måde, er, jeg kan lige vise det forfra igen, hvor vi tager herude på den her side, tager vi tre. På række. Dækker de her to til. Og den her. Og den her. De to. Den her og den her. Det er sådan, det skal se ud. Okay. Så tager vi slaps. Og sætter her i midten. Derefter tager vi slaps igen. Og så sætter vi dem ovenpå de stairs, eller ikke stairs, de planks, vi lige sætter. Derefter tager vi så planks, og fylder to op. Eller jeg kan lige forklare det igen. Vi tager to blokhøj planks, og sætter ovenpå den her røde. Cirkel hele vejen rundt. Og så tager vi slaps igen. Sætter dem sådan her. Og ligesom vi gjorde hernede, hvor vi har et spor, der går hele vejen igennem her, eller hele vejen rundt om, så gør vi det samme. Det her det går bare en ja, det kan man kalde en ramme hele vejen indeni. Okay, nu begynder vi så på næste etage. Det var første etage hernede. Og næste etage, der gør vi det samme. Næsten stort set det samme. Vi tager først og laver de her røde pæle. Og dem sætter vi herude. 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 Og herude, og gør dem fire blok høj. Og den her gang, der bliver det svært at lave nogen, der kommer til at være i midten her. Så den her slap, vi har her, den sletter vi. Og sætter en fire blok høj pæl her. Vi sætter græsblok her, her, og her. Her. Så ser sådan her ud opfra. Derefter så tager vi så chisel crossblock, og så sætter vi dem så en gang tilbage. Så det kommer til at se sådan her ud. Ja, det er svært at forklare, jeg viser det bare. Så kan I lige se efter.
Ja, så skal vi se ud opfra. Og hver af de her tyske korsblok gav vi 2 blokker ind. Og så tager vi så rød blok og sætter her. Fylder 2 ud. Og her, ved dem her, der sætter vi en her og en her. Okay, så tager vi så vores planks igen. Så sætter vi dem ovenpå her. Og ovenpå her. Her, der gør vi ligesom vi gjorde hernede med, hvor man har 2. Så gør vi sådan her. Det gør vi også herover. Og det gør vi på alle de steder, hvor I kan se, der er 2 blok. Lige ved siden af den anden. Så tager vi derefter stairs. Og sætter vi nogle her. Og her. Og her. I det her hul, der sætter vi også en slap, ligesom vi gjorde hernede. Og så tager vi så slaps og sætter om på de planks her. Og tager vi planks og sætter blokke, der er 2 blokke høj, op om på en anden. Og fylder det her, den her røde ring ud. Derefter så tager vi så snaps, og så sætter vi dem sådan her, og laver vi sådan en ramme indeni, og den viser jeg også bare lige hurtigt, hvad man laver, fordi jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det. Ups, det skal være. Sådan her skal det se ud overfra. Inden vi lige går i gang med 3. etage, så skal vi lige have gjort noget her. Her tager vi stairs, sætter sådan her, og sætter her, og her. Og de steder, hvor der ikke er kommet stairs på, sætter vi fences. Så går vi i gang med 3. etage, og når vi er i gang med 3. etage, så sætter vi en red block her. Sådan her. Og dem gør vi også 4 blok høj. Og tager vi græsblok igen, og den her gang det bliver meget nemt. Så sætter vi en her, her og her. Chittle quartz block. Så gør vi sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Ja, og dem gør vi også lige en ekstra blok højere hele vejen rundt. Og så tager vi så red wool. Og gør sådan her. Den sidste blok her. I hver kant. Og så tager vi så fat i vores planks igen. Og sætter dem sådan her. Så går vi i gang med vores stairs. Sætter vi dem her. Og her. Sådan her. Undskyld. Og sådan her. Dammit, sådan her. Og her i midten sætter vi en slap. Så vi tager en slap mere. Eller flere slaps. Og sætter oven på de planks vi lige sat. Og så tager vi så planks, sætter 2 blokke om på hinanden og fylder det hele det her, eller så sætter om på alt det her røde blok vi lige sat for et stykke tid siden.
Nu er det så, hvor vi kommer til, at vi skal til at lave slutningen af taget. Og der kommer det til at være lidt anderledes, fordi vi kan ikke lave en ekstra etage mere. Normalt så vil vi bare tage en slap, sådan her, og så køre hele vejen rundt. Men nu skal vi tage en hel blok og køre hele vejen rundt, ligesom vi gjorde ved slaps. Så tager vi så stairs, sætter her, her, her og her. Fylder vi lige det her ud til. Så sætter vi en plank på. Sådan her. Og tager stairs og sætter ovenpå. Og slaps her på. Og så sætter vi så tre planks her. Det vi gør her er at tage stairs her og her. Og far fortsætter sådan her. Og fins på de steder, vi ikke fik sat deres, og det er kun her. Det er vist kun der. Godt så. Når vi skal tale om lys, så kan vi helt oppe i toppen her lige sætte en fences, eller vi kan også sætte to, men jeg sætter kun en, og så kan vi sætte en glowstone oppe i toppen. Hernede på første etage, der vælger jeg ikke at lave en sådan en, der stikker sådan her, fordi så kommer den også til at sidde fast på den røde pæl. Nej, jeg gør noget andet. Jeg gør det her. Okay. Den sidder, så den ligner, at den kun bliver holdt oppe af Vincent. Og hvis vi kigger her på en front her, så er der en fence her, og der findes herovre, som vi selvfølgelig også skal putte en glowstone på. Og ser vi den fra den her side, der er en glowstone her. Sæt den her. Og en glowstone her. Og så op på anden etage, der er der ikke nogen her i midten, men det er fint nok, men der er nogen her, som vi sætter, og en her. Og så helt oppe i toppen, der har vi kun muligheden at sætte den her, men vi kan også putte flere fences på, for jeg kan ikke lide, at den er oppe af den her røde pæl. Derfor så laver vi en ny fence. Og sjov nok, så er der en slap lige her. Derfor så det jeg plejer at gøre, det er bare at putte en fence under slappen og en cobblestone, eller en glowstone under fensen. Så vi søger den her. Okay, hvis du skal til at lave en indgang, så bliver det ikke ligesom den indgang på version 1, fordi der har man en flad, altså en plan at arbejde efter. Her er lidt mere kompliceret, men det kan gøre nogenlunde det samme. Hvis vi siger, at vi vil gerne have indgangen her, så sletter vi alle de her fences, alle de her stairs og slaps rundt om den her røde stolpe, og sletter selve stolpen. Og vi sletter også de her. Så det ser sådan her ud, ikke? Sletter også det her. Sådan her. Vi gør sådan her. Sådan her, sådan her, sådan her. Tag blanks, og så de her tre. 1, 2, 3. Dem fjerner vi og laver om til planks. Og det gør vi også her. Og her putter vi også det her ud med planks. Herop. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Planks på. Ja. Yeah. Og her ved toppen her. Plank og plank. Og så kan vi også putte en stairs på her, og stairs på her. Derefter så tænker jeg, at det tag, det kommer til at være lidt for langt ude. Så det jeg plejer at gøre her, er at slette det her et stykke tag, slette de her slabs, og slette de her planks, og så sætte stairs hele vejen rundt. Og det her laver vi så om til slabs, og dem her sletter vi. Det vi så også kan gøre nu, er at tage at tage sådan en solp, der er fire blok her, så der kommer til at være i tre blok mellemrum ved indgangen, og vi kan sætte stairs her og her og her.
Og nu vil jeg også gerne putte stairs på op her. Herop. Men der er ikke rigtig noget, den kan støtte på. Så det kan jeg ikke lide. Men, men det arbejder vi på senere. Det kan vi i gang med senere. Den er lavet der. Godt så. Når vi så fik gjort det, så tager vi stairs. Og sætter dem her. Og her. Sætter stairs ovenpå. Sådan her. Og så tager vi simpelthen bare en slab. Og en stairs. Stiller vi. Sætter ind her. Og de her, de ser ikke særlig godt ud. Så det tager vi bare nogle planks. Slet det og det. Og putte det ud med planks. De her to. Sådan her. Du kan også putte slabs her og her. Og måske her. En ting du også skal gøre, er at tage slabs og så sætte dem her. Og her. Og ligesom vi gjorde på version 1, der kan vi tage potteplanter og sætte oven på de her græs for at give dem lidt liv. Så tror jeg er færdig. Jeg har ikke mere at vise jer i dag. Så jeg vil bare sige tak fordi I så med. Og vi ses næste gang. Hej hej.